Så er det vel også. Ej, nu er det så 14 næste. Det her, Lars, det her, det kan du ikke gøre imod mig. Ved du hvad, vi kigger væk. Det er da ikke værd med. Det er da ikke værd med Christian. Du skal ikke sådan her, fordi Vi optager lydfiler. Kun lydfiler, ikke billeder. Ej. Morten, du var da mere glad dengang, Søren han fik... Ja, der var du frisk nok. Jeg husker, at du var frisk nok. Ja, Det er også okay. Ja. Det vil jeg da gerne. det vil jeg egentlig også selv. Lige nu, der vil jeg gerne bytte det. Vil du hellere faldskabsspringe? Ja. Med den chest, den der. Og uden skærm endda. Lige meget. Nej, det kan man ikke, det der. Nej. Det er simpelthen ikke i orden. Du kan prøve at Det eneste, der er positivt, det er, det er, der er Du kan læse. Du kan læse det op. Læs det op. Du kan lige... Den her, det er, når du kommer ud derinde. Du skal være med op på restauranten, når du skal spise. Du kan forberede dig. Hvad er en tarmskyldning? Og hvorfor? En tarmskyldning udrenser tyktarmen. Ophobet. Det er den store af dem. Det kan foregå på 2 forskellige måder, nemlig ovenfra gennem munden, nej, Du kan selv vælge. og nedefra gennem endetarmen. Er der tale om pestagoler? Det er ikke sikkert. Altså ovenfra, der er det jo kombineret blowjob. Yoga-dyrker kender... Ej, lad nu være. Morten, kom nu ind i kampen. Byd dig til. Men har du ikke døjet lidt med Hvad er det, dårlig hvad er det? ånd, du er opstået? Tag det imod. Ja, tag dig imod, når du har muligheden. Positiv oplevelse. Langsom tarmfunktion. Træ mave. På med ja-hatten. Nu har dårligt jo fortalt os, at du kan Bivirkninger. Bivirkninger, hvad er det? Man kan ikke holde på. En tarmskyldning kan være potentielt risikabel og kan udløse kramper og smerte. Det er for Proceduren er ret udbredt i USA. Herfra er der lidt om dødsfald og hjertesvigt, formentlig som følge af de store mængder væske. Det er det, puden sker. Det bliver anvendt, men i forhold til de mange tarmskyldninger, der bliver udført, er risikoen for alvorlig bivirkning formentlig meget beskeden. Vi er meget beskidte. Vi er formentlig meget beskidte. Men vi er formentlig også gået forkert. Hvad står der? Hvordan skal du... Selvom en tarmskyldning må betragtes som en omfattende indgreb, kræves der ikke nogen godkendelse eller tilladelse for at udføre den. Det er også kommet, ikke? Nu kommer det igen. Du kommer ind i billedet igen. Du baner vejen, som man siger. Sådan. Men mange har en sundhedsfaglig baggrund på de private klinikker. Og interesse heri. Vi har i naboen. Søren, ved du hvad? Han tager en skål på den måde. Jeg glemte en trøje nede i bilen. Kan ikke lige få lov at hente. Er der flere veje? Vi skal ud af her, Morten. Nu skal jeg drikke det, vi kommer ud af Det det. resulterer i bare, når du begynder på det, så slapper du lidt af faktisk, og så er det ikke godt at Du drukke. kan godt have trækninger nu, men Så er det godt at drukke. det går over. Det her, det er... Ej, det skulle være dejligt. Det skulle være Det her, det kom absolut bag på. Bag. Bag på dig. Så det er ikke kamera. Det gør Christian også. Han kommer også bag på dig. Morten, så længe det ikke kommer bag i dig, så... Tarmskyldning, det er det lysår. Det er meget Det gør mig lige. Og kan du høre, hvor sangen kom fra nu? Apropos dit spørgsmål. Ja, det kan jeg godt. Hvad, sådan lidt, han koster en fil. Det er ikke det. Er han ikke lidt? Vi har jo sandsynligvis sundhedsfagligt hørt. Vi har kun råd til en uge. Ja, det er, hvis man er heldig. Ja, det er de gode. De er skrabe budget. Ja, det er det. Ja, de her slange, vi sætter op, det er så gennembrud. Det er så... Det er så... Han har fået en sort. Han har gjort det efter det viste, så om det. Og han er sort. Han supplerer sin indtægt her. Jeg har hørt om den der får sprøjter, Kasper. Nu er det allerede i gang. Det er opvarmt. De står i under rundkreds nu og siger, wow. Kommer lige. Ej, det er ikke godt, det her. Hvad klapper det her da? Du kan det på latin her. Jeg synes jo, det er bedst, hvis alle var med. Ja, vi er med. Ja, det er vi også. Vi er med. Vi er med alle sammen. Morten, hvad er det hele vejen? Vi sidder i midten. Jeg har sådan en multislang. Ja, det er sådan en ko, der skal valge. Og det går ud som... Det går ud i 100 mm. Vi andre, vi skal have noget massage, der kan sige igen. Og så er det vi skal have massage og sådan. Jeg siger, der er igen lort, mand.
Jeg synes, det er så godt, det er til afblik. Det er der også lidt. Ja, Det er der ret i. Det er fuldstændig. du bliver kun gift en gang. Ja. Eller, nej, det er faktisk anden gang. Og til gengæld med rent tarm. Ja, Det er sgu ikke alle, der kan prøve Vi det. er prisen for at vælge 2 gange. Nogen møder op med dårlig samvittighed og rent, men du møder sgu op med rent hele vejen. Ja. I hvert fald rent sammen. Rent tarm. Så det bliver lidt sort og lidt senere i aften, men det er mere henne i for kælder. Men det hele sker på rent sammen. Vi snakker ikke om det. Jeg har fundet ud af dagens tema, det er sort. Ja, det er det. Fuldstændig godt. Det kommer også i aften. Ja, sort og lyserødt. Kinky vinky. Det er gennemgående. Ej. Hvordan mærker det sådan nu? Lige nu. Lidt Der er så mange ægter også. Og det er helt okay, hvis du kan slå sådan en rigtig god mand. Ja, men jeg kommer aldrig til det. Nej, det er klart. De næste 3 døgn, der bobler det bare. Ja, de næste 3 døgn, der skal du gå til voksenpasser. Ja. Den får du derinde. Du får med til 3 dage. Det der, har I læst det bivirkning indeni? Han sagde, at der er ikke nogen bivirkning. Bare Så var det ikke sjovt. der er ikke nogen bivirkning. Det er værd at snakke om det. Vi sagde, at vi ikke Det er en slags skønhedsoperation nu. Så det er meget få. Langt de fleste, de har ingen bivirkning. Hvis det bevarer elastikken. Og lille Thailand eller... Selvom man kan synge sådan en helt op i udstyr. Vi stod sådan og valgte lidt, men så synes vi, det var for højt over. Skal I tage det højere op? Det går ikke. Så bliver han svømmet. Ja, der bliver træt. Kan jeg fortælle dig. Ja. Det er derfor, du kommer til at ligge ned og slappe af. Du slapper helt af, når du først var lidt op, så slapper du helt af. Ja. Nu skal du ikke spille. Og han var med til beslaget der. Ja, det har jeg faktisk sagt. Ikke kom ud. Der er jo flere, der fik i kampen der. Bidemærker. Det er så skummelt, som det kan blive. Ja, det er lidt. Forstærkede døre og bivirkninger. Jo, det kan godt være, at der er nogen, der har kompetence, men ikke alle. Du kan ikke vise sig for sikkert. På et stramt budget. Udstyr, det er sådan noget, vi har købt på Vi har haft det flere penge at gøre med, så har vi i hvert fald bestilt en læge. Morten, prøv at se det op. Før og efter videre. Der er tale om udtømning. Ja. Muskelmassen, den er bare med. Ja. Hold nu kæft. Den er godt nok... Den er hård. Ja, det bliver så blødere. Nej, jeg ved ikke, vi skal banke på. Man kan følge lortens vej. Jeg har set på tv. Følger man. Det kan man se der som patient. Lige kigger op. Så kører det sådan i noget slank. Det er skideskidt at se på. Og så er det der, man skal gælde lov til sidst. Nu du havde det. Så var det ikke fornøjelsen af at komme på... Nej, nej, det er jo Du fuldstændig... giver ikke hjælp til det. Nej, du skal selv orden. Men så festen, den stopper lige bagefter. Hvorfor? Der skal hjem i seng. Nej, Så er det plads i maven. Nej, så er det plads. Det er svært. Det er derfor, vi har puden med. Vi tager puden med, jo. Du skal sætte en badering resten af aftenen. Jeg håber, det er bare sådan selv. Så kommer man ind, og så er det bare sådan, hey, masser af ting. Så er det stop. Er du færdig, eller? Okay, Morten, helt ærligt. Det der her koster 500 kroner. Det er bare det problem. Hør her. Han gik selv. Han kunne ikke hjælpe. Jeg kunne da gå. Det var hovedet. Han kan tage mig. Det er bare sådan en, der ikke kunne ned på stolthed. Der kommer det. Nej, det gør ikke det her. Jeg vil vælge at skrue lidt ned. Det ser jo ikke for mig. Du er ikke på mig, hvad? Har du ikke sådan noget... Nu skal man ikke se mig såret på forskud. Ja. Han kan jo måske have haft dårlig mave, inden han kom også. Han har virkelig hørt om mange dårlige polter. Den står der. Ja, så undrer jeg mig heller ikke. Hvis du er rigtig unge, så har vi givet sådan en lavmang i en pølse, så du er rigtig god. Ja, det vil vi ikke. Det gør vi ikke. Det har vi snakket om. Det gør det er pigerne, der gør det.
Jeg har jo snakket om nogen, der aldrig har prøvet rigtig at skide. Det kommer jeg til nu. Altså, han har så hele morgen bukler ned, og det er bedre end sex. Det var også på tide, så... Han løber nu. Og han er rolig. Han kunne løbe fra rolig. Der er ingen grund til panik. Og det er jo nu favorit, tror jeg. Det er eneste, jeg kunne sige. Og de der øjne hernede, det var helt fantastisk. Jeg tror, man får for 5%. Det var godt. Du skal ikke fra nettet. Carsten, fik du det på min? Ja. Hvor er min plads, der er? Nå, er der plads på en møller? Jeg er gift, så. Jeg får jeg bytte. Ja, dog, man. Nej, Altså, det er ikke for dig. sådan du det. Det gør jeg ikke for. Er det en sygeplejerske, der står og venter på? Ej, det er det med Rigsland. Det er med det, når du ved, at der skal syes bagefter. Det er egentlig ikke det at blive syet, jeg går rundt. Det er mere at tage stenen ud igen. Når du er sygeplejerske, ud, så stikker du ud. Først om 4 uger. I bund og grund, så er det bare det lydmygende, ikke? Altså, Og ligge der på alle 4 på 3 stemme af, for eksempel. Hvad for noget er det, de har stykket? Før under. det er det lydmygende. Det er bare... Nu laver vi den, hvorfor vi tager, du er på lige nu, ikke? Du er helt frisk til brylluppet. Det er ikke noget. Du er straks 4 uger, det siger de. Det var vist en ansat. Det var en ansat, der var meget glad. For satan. Det var en ansat. Skalle, der sker ikke hernede til nogle tatoveringer. Og han handlede ikke. Nej, det er ham, der baner vejen, som de siger. Ja, nu er han er Helt ærligt. Det skal ikke bare finde på den. Det skal ikke bare finde på den. Jeg har aldrig givet en hånd der. Ja, han gør ham der. Søren har en fodboldled i bag bilen. Det skal ikke bare med grunden. Du har gået og trillet bold eller noget. Jo, bagefter. Ja. Så stod du på mål. Du spiller mur. Ja, du er en bekymringssug i øjeblikket. Ja, jeg mærker tynd is. Du mærker tynd is. Er der is? Og tynd. Nej. Så er lige så tyndt med ham. Det kæmper faktisk for at komme op til overfladen. Ja, det var... Hvis der er nogen, der skal løbe, hvor vi kunne hente nogle flere. Der er der nogen, der skal noget bare her. Lige præcis, men jeg skal nok følge med igen. Ja. Det går lige overstået. Og så fik jeg til ham. Vi skal ikke spise for hans syg. De skød ikke mål så hurtigt. Det er behandlingsstød. Så vil du også spise noget mere. Og plads. To vedbøffer med. Så bliver jeg svært tre med at lave den skide. Jeg synes, det der med hår på dig, Søren, det var rimelig toft, ikke? Men det var faktisk heller, jeg ville det her. Vi skulle Lars, du lige have snakket sammen. kan udspille i maven. Hvis man godt lige afhjælpes. Ja, det er et perfekt sted for mig. Det kan være, der er mængderabat. Det kan være, det ikke være vores. Hvis vi bruger samme slang. Så de siger, at man kan både skide godt tilbud. 3 for 1000 pris. Ja. Jeg tænker også, vi skal sidde herude. Jeg tror ikke, jo måske, jeg ved ikke, vi kan få lov til at komme ind, når han er ved. Nå, det tror jeg, vi gør. Vi gjorde det også, da jeg sådan, at vi fik... Under opvågningen, der er man. Det er sådan en almindelig smuk tegpige. Det tror jeg ikke, han så ikke ud til at ligne sådan. Det ligner han ikke. Nej, det var ikke så nu, vi ville bare en tegpige. Ikke tegpige. Han lignede en, så han en kæreste, så var det en tegpige. Ja, nu er han. Nej, under opvågningen bare vi at komme ind. Det er skidt. Ikke slemt. Nej, skal vi sige noget fornuftigt nu? Jeg er overhovedet ikke betalt på noget, som jeg siger. Du håber bare, du får den dør så meget i hovedet. Det er så ret strategisk, ja. Nu skriver min hustru til mig, Morten. Jeg skulle hilse. Hej skat, husk at tage billeder. Nå, I har lavet det samme nummer, ja. Hold kæft, men det var det første. Så de har fået mængderabat. Ja. Mange der. Morgen, der kigger. Det kan jeg lige skal. Hej, hej. Kan I have en god dag?
Det var til drengene. Ja, men også til jer. I er kommet her. Det bliver sjovt. Ja, det Ja. er mest for mig. Må vi kigge på? Gå til borgmesteren. Må være der. Han står bag. Gør hvad? Så I må være der. Altså, Det er... hvem er det, der har booket timen? Det er ham, der er... Det er der har booket timen? Ja. Okay, og hvem er det, mig der har først. hovedpersonen? Nej, fordi vi skal bare lige tale omkring, hvor mange liter vi skal bruge og så videre. Så det gør vi lige først. Og så Som om jeg ved det. Ja, men vi skal lige se på det. Jeg synes, det er Mange liter, hvis man bruger sig. Skal du sidde ned nu, Morten? Lad os give hvor mange... Sidste dag, du kan sidde der. Sid mens du kan. Jeg synes, det her det var rigtig godt indsigt. Ja. Slalommen, langsomen. Ja, jeg Kan synes. vi godt dække om en rækkefølge? Andi, Du havde selv kunnet køre Segway på sådan en tur. Det er uden håndtag, så i hvert fald. så har jeg ikke vundet alt det her. Hvor er det bag, det er ude, hva'? Ja, apropos. Tænk på det, det sidste er det værste. Altså. Ja. Eller man kan sige, det kan ikke blive værre end det her. Så kan man sige. Nej, det er en hård dag. Den står vi. Altså, jo, den anden Ah, jeg vil nu nok sige hende Maren i kælderen, vi skal til efter. Hun kunne godt klare en tarmskyld. Så cirka 20 liter. Okay, velkommen til alle sammen. Og hvor er det var... Det er dig. Altså det her med tarmskylning, er det noget, du har prøvet før? Nej, det har jeg ikke sådan rigtig meget erfaring. Okay. Ved du, hvad det handler om? Nej, det gør jeg heller ikke. Okay, altså vi skal jo rense ud i endetarmen og tyktarmen her forud for brylluppet. Det er sådan lidt det der pointen. Altså vi synes her på stedet, at det er gradt at gøre det på brylluppet, fordi du har jo ikke selv valgt det. Men vi har så valgt at sige ja, fordi vi havde en god snak her sidste uge. I og med, at det er brylluppet, så får jeg der lov til at følge med stangen og se, hvad der kommer ud, hvis jeg har lyst til det. Og så filmer vi det også, skal vi sige. Vi lægger det ud på YouTube med det samme. Den her oplevelse. Nå, det er på majs i år, vel? Faktisk majs en uge tilbage kan spores det her arbejde. Du må meget gerne tage fra bæltestedet ned, og så går vi hen på Brixen bagefter. Så 2 minutter, så går vi tilbage. Velkommen til. Det er så skidt ud den. Du kan ikke tage det rigtig på den anden vej. Anvæk. Altså, hvor er det valgt den her? Det har løbet ud. Jeg synes, det går lidt af dig nu. Vil du hellere over? Hellere ud? Nu skal du ikke filme, når han tager alt. Altså, det er jo bare for sjovt, det ved du jo ikke. Hvad? Det passer ikke. Det er bare en joke. Du var noget til tøjet, du troede faktisk på det. Det er også virkelig gødet. Undskyld, det er så nemt at narre sådan en som dig på sådan en dag. Men det er ikke det, vi skal. Det vi skal lave nogle piercinger på dig, og der er nej, det passer ikke. Det vi skal, og det er rigtigt, det er, at vi skal lave en CD. Du kommer til lydstudiet. Og det ville du jo lige pludselig rigtig gerne for 5 minutter siden. Motiveret nu! Hvor på tøjen? Jeg var faktisk ude og kigge på det skidt, og jeg kunne tage det af. Det var jeg også. Ja. Ja, præcis. Tarmskylling var i røven, siger Morten. Ja. Var det godt? Ja. Jeg mærker mig færdig. 20 liter. 20 liter. Det er kraftigt med dårlig humor. Jeg skal lige kende dit ansigt. Det vi skal, det er, at vi skal lave en hit-CD med dig på. Og der har jeg fået at vide, at du har faktisk en ret god stemme. Det var ikke Danish Collection. Ja, det er nemlig Danish Collection. Ja, nemlig Danish Collection. Det er sådan det, vi arbejder på nu. Vi skal lave 3 sange på den her CD, og der kommer til at være en solo. Det er selvfølgelig med dig. Og så kommer der til at være en solo med kor, det er så jer, på omkvædet. Og så den tredje sang, det er en fællesang. Du kan også stadigvæk vælge tarmskyldningen. Ja. Hvis du hellere vil det, du. Hvis bare det ikke er mig, der skal. Det skal vi nok få. Så hvad siger du til det? Er det noget, du er åben for? Nu kan du åbne for op.
Det er klogt at sige, det er klogt at sige, Ikke sådan, men altså, vi får det bedste ud af det. Ja. Præcis. Sådan. Okay, lad os komme ind og